rundt fra Evias skole fortæller alle os om klimaindsatsen. Og selvom det er for de voksne i dag, så er det dejligt at høre, hvad børnene ved. Kom og lyt til dem. Vi starter om et minut. Kom nærmere alle sammen. Ja, vi har noget jord og giftig leg herude, hvor vi som kan opleve, hvordan klimaet har forandret vores liv. Så har vi også noget hud her. Så har vi også noget, hvorfor man skal spise mindre kød, hvor man kan prøve at smage vegetariske pølser og dem med blod i. Man kan smage. Det gør, så det bliver koldere, blå, speeder internettet op, gul, gør, så det bliver varmere, grøn, fryser jorden ned, og kul, blå, mad, grøn, sten, gul, koldioxid. Så når han stopper, så nævner jeg en naturkatastrofe. Eller ikke. Og så skal selvfølgelig være på en eller anden. Ja, og så siger Elias så for eksempel oversvømmelse i Asien. Eller så et eller andet, ikke? Det skal gå rundt, så længe musikken spiller jo. Hvad hedder du? Jeg hedder Sten. Sten? Okay, jeg vil gerne stille dig nogle spørgsmål, fordi du lige har været inde og spille noget om klimaet. Jeg vil gerne spørge om, har du lært noget nyt? Ja, for det der, men de der ting, jeg ikke svarede rigtigt på, det var fordi, jeg ikke vidste det i forvejen, så jeg har lært noget nyt, ja. Okay, det er godt. Kan du prøve at sige noget om, hvad du har lært? Jamen, jeg har lært, at Kina vist nok er det land, der udleder mest CO2, hvor jeg måske troede, det var USA. Okay. Har du været med til det der Kahoot? Ja, jeg var med til Kahoot den anden. Okay. Har du lært noget nyt? Ja, hvad var det? Det var metangasser. Har du oplevet noget, du ikke ville forvente, der ville ske? Herinde, eller hvad? Ja. Nu var jeg med til sådan en leg her. Det havde jeg ikke forventet. Okay. Det er, hvad hedder det, Jorden Barn. Okay. Hej, Pia. Hej. Vi sidder her med Bjørk. Stumerne er din. Bjørk. Og Anne-Maja. Er det pølser i steger? Ja, og hvad er det i steger? Vegetariske pølser. Det ser lækkert ud, piger. Det er det bare over. Jeg kan godt lide det. Se her, Bjørk. Må jeg smage? Ja. Du skal være med i vores eksperiment, jeg skal lige tykke mig. Okay. Vi står her med Bjørk og Anne-Maja. Hej. I skal prøve at gætte forskel på, om det er en vegetarisk pølse, eller om det er en kødpølse. I får nummer 1, du har nummer 1, og det er nummer 2. Og så smager I nummer 1. Og I må ikke sige noget bag på det. Så får I nummer 2. Og så skal I så prøve at spise den. Hvor vi smager? Ja. Det tror jeg også. Nummer 1 er vegetarisk? Ja. Det er korrekt. Hvis I vil, så må I godt få en af de smager. Er det sådan noget, der er lavet med sådan noget plantefars, ikke? Ja, det er der. Vi må godt se, om du kan prøve at spille, hvad der er i den. Du må ikke sige det. Jeg har alle de der vegetarer, de smager godt. Det smager godt, det der. Hvad er det der? Men hvad er der i? Melorme. Tak, piger. Tak.
gætter på, den ikke er vegetarisk. Den du lige har spist? Ja. Okay. Er det præmien? Ja. Vi vil spørge dig, om du kunne gætte den særlige ingrediens der i. Den her? Det var faktisk rigtig svært at få fat i det, der var i. Men, men hvis man nu er sådan sted, så gætter jeg måske på det laver. Det er en slags laver. Eller regnorm eller sådan noget. Ja, melorm er okay, men det var lidt det, jeg tænkte på. Ja. Men det smager godt, at der er meget protein i det. Har du nogensinde smagt en levende melorm? Nej, jeg har smagt den tørre. Jeg har smagt den levende. De smager ikke godt. De gør på sådan... Ja. Men jeg har smagt nogen, der var, hvad hedder det, ristet i, i lime og sukker. De smager godt. Du får at gætte, om det er en vegetarisk pølse, eller om det er en rigtig pølse. Hvad tror du nummer 1 er? Jeg vil sige, det er det vegetarpølse. Nummer 1. Ja, og det er nummer pølsen, ikke? Det er nummer pølsen. Og den her, som jeg lige tager en ekstra en af, det er den med kød i. Den lille her. Ja. Vil jeg sige. Det er korrekt. Meget mel. Eller et eller andet, der er meget tørt. Åh, det er ikke. Der er melorm i den. Så giver du måske meget mel. Okay. Det er helt klart rigtig kød. Det her, det er plantebaseret. Hvad, ja. Hvad er det? Det er meget sjovere, end jeg troede, det ville være her. Ja, sådan har jeg det også. Ja. Jamen, ja,